Velkommen til det her danske daytrading kursus, vil jeg sige. Grunden til, at jeg kalder det et kursus, det er egentlig fordi, at jeg gerne vil prøve at se, om jeg kan lære så mange mennesker, som sidder og ser alle de her videoer, jeg kommer til at lave, og daytrade. I dag, der kommer vi til at komme ind under det her, der hedder liquidity. Jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Så det første, jeg egentlig gerne vil starte med at snakke om, det er egentlig, hvad liquidity er. Fordi man kan se liquidity, sådan jeg i hvert fald ser det, det er egentlig at bare se en helt almindelig swimmingpool med en masse vand. Og så kan man ligesom sige, at vandet, det er liquidity. Når vi snakker om daytrading og investering og så videre, så er liquidity egentlig bare stop loss. Så når jeg siger, at der er en masse liquidity over den her high eller over den her low her, så betyder det egentlig bare, at der ligger en masse stop loss. Så nu vil jeg egentlig meget gerne lige prøve at give jer et eksempel. Fordi liquidity, det er som sagt bare en pool af et eller andet. Og når vi snakker om liquidity for daytrading, så er det egentlig bare en pool af en masse stop loss. Og stop loss, det er jo egentlig bare der, hvor at folk bliver taget ud, når deres trade går i den forkerte retning. Så et stop loss, der bliver man automatisk taget ud af handlen med et tab. Så det vil sige, at hvis jeg siger, at der ligger en masse liquidity over den her high her, så betyder det egentlig bare, at der er en masse mennesker, der er gået kort i markedet, altså sat sig på, at markedet vil gå længere ned, og så har de sat deres stop loss over sidste high. Og det vil altså sige, at hver gang der er en high, altså et candle op og et candle ned, så former det en high eller en low for den sags skyld, og så betyder det egentlig bare, at der ligger en liquidity. Der vil selvfølgelig ligge meget mere liquidity over en tydelig high, end bare et lille hak op og et lille hak ned. Så her på denne her high her, der vil det altså ikke ligge lige så meget liquidity, som der vil på den her high. Det her, det er en tydelig high, og der kan man altså se, at markedet virkelig har bygget alt det her liquidity op for så at fortsætte ned. Så det her, det er et tydeligt område, hvor at der ligger en masse liquidity. Så hvad er en liquidity sweep egentlig? Der kan man lidt tage det her pool eksempel igen. Fordi hvis vi har en pool, og vi så sweeper det her liquidity, så betyder det egentlig bare, at vi prikker hul i poolen, så alt vandet løber ud. Så når jeg siger, at der sker en liquidity sweep, så betyder det egentlig bare, at der er en masse liquidity, som er blevet stoppet ud i markedet. Og her kan man altså se, at vi har en candle, der går op, og vi har et candle, der går ned. Så det her, det former jo faktisk en high. Og når den her high så bliver pushet op igennem, altså der er et candle, der går op igennem den her high her, så er der altså en masse folk, som bliver taget ud af markedet, fordi de er gået kort i markedet, og så former det altså en liquidity sweep. Så det her betyder, at hvis jeg har en person, lad os sige, han hedder Carsten, han går ind i markedet lige her, han sætter sit stop loss over sidste high, som er her, og så har han sit take profit, lad os bare sige her. Så hans trade vil jo se sådan her ud, fordi han går jo så ind i markedet her, og putter sit stop loss over sidste high, så kan man altså se, at markedet kommer op, stopper Carsten ud af markedet, og så kan man se, at markedet fortsætter ned. Så hvis man er en smart person, så i stedet for, at man kigger bare efter liquidity og går ind i markedet der, så vil man altså gerne have en liquidity sweep. Så det betyder, at man vil gerne se folk gå ud af markedet, for at markedet så kan fortsætte ned. Så det man vil gøre er at vente på, at der bliver lavet en high, og så vente på, at den her high bliver swept. Altså der er et candle, der går op over den her high, og vi får en break of structure til nedersiden. Så der kan vi altså gå ind i markedet her, og så kan vi putte vores stop loss over sidste high, og så kan vi altså gå ind i markedet her. Så nu når vi bare kigger ind i markedet, så kan man altså spotte, hvis man har været inden for trading i noget tid, så kan man altså spotte de her liquidity sweeps ret hurtigt. Vi kan altså se, at der ligger en high her, og den kan vi se kommer op. Vi får et push til nedersiden, så det her er altså en liquidity sweep. Så får man den high, der kan vi altså se igen, markedet kommer op, sweeper den liquidity, fortsætter ned. Og det er et eksempel, vi havde i starten, hvor der lå liquidity her, markedet kommer op, sweeper liquidity, fortsætter ned, igen her. Vi har en high, fordi at markedet har et candle op, et candle ned, det får man high. Vi får en liquidity sweep, markedet fortsætter ned, og det kan man jo bare blive ved med. Så har vi en meget, meget tydelig en her. Der kan vi se, at vi har en tidligere high her, og den er meget tydelig, den her high. Så det vil sige, at der ligger en masse liquidity her. Der er en masse mennesker, som har gået kort i markedet her, sat deres stop loss over sidste high, og så kan vi altså se, at markedet kommer op, tager alle dem her ud, som har gået kort i markedet, for så at fortsætte ned. Så markedet kommer op, sweeper liquidity, fortsætter ned. Hvad gør vi her? Der kan vi se, at markedet går op, markedet går ned, det er en high, markedet kommer op, sweeper liquidity, fortsætter ned. Vi kan også tage ind, hvis man skal gå langt i markedet, så kan vi altså se, at vi har en low, fordi at vi har et candle ned, vi har et candle op, former en low. Vi kan se, at markedet kommer ned, sweeper den her low, fortsætter op. Så på den måde kan man altså spotte en masse af de her liquidity sweeps i markedet. Det er sådan, markedet det bevæger sig, så for at blive rigtig god inden for trading, det er selvfølgelig en masse i forhold til det mentale, men en af de her rigtig gode ting, man skal lære, det er i hvert fald liquidity sweeps, fordi det er
sådan markedet bevæger sig, og det bliver meget simplere, hvis du forstår liquidity sweeps ordentligt. Hvis I ikke forstår den her video om liquidity sweeps, så har jeg altså lavet en anden video lige før den her, som handler meget mere om liquidity sweeps. Det her, det er bare en lille opsummering af sidste video, så vi ligesom kan komme i gang med det her emne i forhold til det her danske daytrading kursus. Det var i hvert fald det for liquidity sweeps. Så vil vi komme ind på en masse andre emner i mine fremtidige videoer, så jeg vil i hvert fald bare sige tusind tak, fordi I hørte med i den her video, og så håber jeg, at I har lært en del. Tak fordi I så med.